Hej sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi unbox den her pakke. Så får vi se, hvad der er nu. Tænk bare, vi begynder. Hvis du kan få den op. Jeg vil gerne have papkasser. Det samme her på. Sådan. Det er den, der har tænkt mig at ødelægge det. Det er dig, der ødelægger med at stikke ned. Det er ikke en sav. Fuck, det der ser bare farligt ud. Men det er bare ikke. Det skal I bare prøve. Ej, jeg får bare hængt ned, det er så sjovt. Jeg får også brugt nogle køb nogle Adidas også. Jeg lige prøve. Vi ser på pakke. Nå, lad os se, hvad han er på. Skriv ned i comment, hvis I synes, vi ikke får. Hvad vil du købe på 10 rabat? 10 rabat? 10 rabat? De er de også meget vigtige. Og hvad vi finder, det er Adidas. Er endnu en kasse. Yuppie! Den vil jeg have. Det er på den. Der var sgu da en sok i, Carl. Ja. Du sagde da ikke, hvad? Jamen, de er sgu da meget bedre. Jeg vil lige se den. Se, så er der sådan en lille detalje der. Ej, det er bare ikke en detalje. Det er en detalje, helt sikkert. Og så bagsiden, den er bare lækker. Og så ned i skoen. Øj, den er faktisk ikke engang så blød. Men så er det så smart, at man bare lige kan holde den her. Jeg har faktisk også nogle der skoen. Bare. Ja, de er seje. Men jeg har bare fået 10% rabat. Carl, kan du blive en... Ja. Tak fordi I gør sig med på den her video. Vi ses.